Ja, det ser sådan ud. Men det bliver cool. Og det er lidt... hvis du ved, hvordan det bliver cool, der derhjemme, så med her. Vi skal gerne være lidt sej. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal lægge en shot video på Facebook. Så jeg har lidt stof her. Det stof? Det er 30+%. Så, det er ikke sagt, og det er ikke helt over, det er fordi jeg har lyst til at have den flaske her. Så, ja. Så jeg begynder bare. Han begynder bare nu, så... Det skal jeg lide. Det ligner næsten sodavand, men det er det ikke. Altså, nej. Det er ikke sodavand, det er ikke sodavand. Første shot. Det er seriøst bedste. Shit, man. Fuck, det ser svedt ud, det der. Er den ikke kras? Det var lidt over den her gang. Det sviger hele på det på fingrene, mand. Det kan bitches ikke lide. Det var lidt, sejt, det der. Det skal da spille et godt sprut. Det er fordi, jeg kunne da en body kilo ud til her, mand. Men det kan godt gå ind og blive sådan lidt farligt. Hvor mange er på? Hvor er vi oppe på 5, tror jeg. Jeg er på 5. Men altså, det er ikke grund til, at vi ikke har hældt op i flasken. Det vil ikke være sejt. Nej, det vil ikke være sejt. Men I skal tro på det her, for det er rigtigt. Folk kan bare tro, at jeg var sådan en shit kid, ikke? Ja. Hater må... Det er jo ikke sejt. Hater må hate jo, så... Ja, fordi jeg kan. Det er sejt. Hvor mange er du oppe på, G? Det tror jeg er på det, jeg tror, 10. her. Han drak den, fuck. Er du fuld nu? Må jeg høre? Nej, fordi at jeg er sej. Ja, og tak for at I så med denne gang. Næste episode, der skal I brænde skolen af, så for at få lidt street cred. Så, Street cred! Så det er bare i gang, du. Vi ses næste gang. Hey!